som vi håber af hele vores julehjerter, at I vil elske og synes er sjovt og kan genkende de grimasser og alt det der her. Ja. Og den handler om lærerne på mandag efter en god weekend på Rønne Gymnasium. Ja. Og så vil vi bare få revyholdet sige glad jul og godt nytår, når vi engang kommer dertil. Og god juleferie til alle. Nu skal I høre her. Dagens program. Der vi skal se en film om 2. verdenskrig. Det bliver utroligt spændende. Det bliver på sådan en VHS her. Ligesom dengang far han var dreng. Så den sætter jeg lige på. Og så render lige sådan en hagegård til toppen af juletræet, var. Det falder ned med jul, var. Goddag, Rune. Hvad med dig? Var Rune sur? Nej, det var ikke. Det var en plet. For helvede! Ej, for pis, mand! Så. Ud. Hvad så, skat? Hvad er det her? Spørg, jeg har brugt 100 år på at vaske den her. Så går du og sviner til. Så bliver der en lille legebarn. Hvad bilder du dig ind? Det var Frederik. Nej. Jo. Nej. Det var Frederik. Køb. Jeg tænkte på, at kunne du ikke låne en tus? En tus, siger du? Jeg skal lige efter. Hold da kæft! Jeg tror simpelthen, den her tus. Værsgo. Tak. Velkommen. Spørgsmålet om økonomi og hvordan bankerne udnytter sig. Hvis vi ser forskningen nærmere modellen herinde, så ligger det lille cement lige nede. Hvorfor ligger det lille cement? Ej, nu er vi har lige haft omkring det her. Goddag, Tom. Mit hjerte. Som barn i Grænsted, der havde vi jo masser af brunkul. Og det er sådan set også det, vi skal foretage os i dag, nemlig arbejde med brunkul. En af mine kammerater fra København. Ja, og hvad skal vi egentlig gøre med københavnerne? Skal vi skyde dem eller sende dem til svenskerne? I demonstrerer. Hvad er du for en konservativ størrelse? Hvad er du for en størrelse, når du vælter ud af moders skød? Hvad siger du? Vil du have pause? Nå, så skal du lige sige noget. Skal du ikke med ud at ryge? Nej. Godmorgen og velkommen til Morgensang.
til at begynde med, at høre, om der er nogen, der har nogle beskeder. Ja, Claus. Godmorgen. Som jeg nok har fundet ud af, så har vi fået en ny dør. En ny hoveddør. Så for den gamle hoveddør, som åbner automatisk. Modsætning til, når man selv skulle åbne manuelt. Der er nok ikke mange af jer, der ved det, men ordet dør kommer af det oldtyske tyr, som betyder de porte, man skal igennem for at komme til opholdsstedet. Så på den måde kan man jo sige, at Rønde er jeres opholdssted. Og så lige på faldedagen, så er Rønde Gymnasium blevet købt op af Mærsk. Mange tak for det, Claus. Så vil jeg høre, om der er andre, der har nogle beskeder. Nej, så tror jeg først, at jeg musik har et lille indslag. Hej. Hej. Vi har første G. Og vi... Altså for første G. Ja. Vi vil gerne spille et nummer, en sang. Ja. Og det er fra den her melodi, der hedder Jingle Bells. Det gør vi nu. Mandag morgen, tirsdag morgen, hele ugen ud. Det er så vi begynder at starte ud. Hey! Onsdag morgen til torsdag morgen, weekend er det snart. Vi tager ned og får en øl på bolden der. Klokken den er 8, det er tid til første blok. Det er det, ja. Vi ved, det bliver godt. Men når alting ligesom svigter, og man laver meget fis, så kan man sikkert stole på, at Tom han giver is. Mandag morgen, tirsdag morgen, hele ugen ud. Det er hårdt, det er ikke sjovt, vi begynder snart at tude. Hey! Onsdag morgen, torsdag morgen, weekend er det snart. Vi skal ned og have en øl på poppen, det er rart. Vi har et stort problem, og I har hørt det før. Det handler om jeres skrift, og måden som I gør. Tavlen den er ren, og tusserne er klar. Men først når Peter går i gang, så er vi vældig klar. Mandag morgen, tirsdag morgen, hele ugen ud. Det er hårdt, det er ikke sjovt, vi begynder snart at tude. Hey! Onsdag morgen, torsdag morgen, weekend er det snart. Vi skal ned og have en øl på poppen, det er rart. Det er jo også rigtigt, at vi er her os selv. Det er vores eget valg, det vil vi gerne fortælle. Men når vinteren er kold, og der huller i en sok, så er det svært at være glad, når øjne i fjerde blok. Mandag morgen, tirsdag morgen, hele ugen ud. Det er hårdt, det er ikke sjovt, vi begynder snart at tude. Hey! Onsdag morgen, torsdag morgen, weekend er det snart. Vi skal ned og have en øl på poppen, det er rart. Det er helt fantastisk, vi kan følge alle ude. Vi råber os som skridt, men det er der står for skud. Vi kan altid regne med jer, og vi har øl i rundt. Så jeg til sidst vil bare sige, at jeg kan mange tak. Mandag morgen, tirsdag morgen, hele ugen ud. Det er hårdt, det er ikke sjovt, vi begynder snart at tude. Hey! Onsdag morgen, torsdag morgen, weekend er det snart. Vi skal ned og have en øl på poppen, det er rart. Mandag morgen, tirsdag morgen, vi elsker jer. Selvom det er disse, det kan være ganske svært. Onsdag morgen, torsdag morgen, vi har
sagt til første gang, så tror jeg vist, at timerne starter kvart over. Ja, goddag klasse. Hej Christer. I må godt slå op på side 111 i jeres grammatikbog. Christer, jeg forstår ikke genitiv. Ja, genitiv. Det er noget med 2. verdenskrig, hvor de lavede de her masseovne, hvor de lavede massemord på jøder. Hvad var det spørgsmål bare igen? Jeg forstår ikke genitiv. Nå. Alle sammen, har I hørt, at jeg kom med i byrådet? Gå ind hos resten! Det er jo sjovt dokument. Nu har jeg lydet, hvor vi har om Nazi-Tyskland, hva'? Come on, folks, wake up. You know this. It stands right there. Hej, Blitz. Har I hørt, at jeg er kommet med i byrådet? Gå ind og så... Ej, vent lidt. Altså, helt ærligt, Blitz. Hvor fint er det lige, du har styr på den her tavleorden, ikke? Altså.
Prøv nu lige at komme ind i kampen, ikke? Altså. Sådan der, se. Nu er det jo begyndt at blive bedre, ikke? Altså. Jesper, før du går, gider du ikke lige at hjælpe mig med at komme ind på det der internet der? Jamen, altså, nu er det godt nok ikke lige en mand, det her, men jeg tror vist nok, det har noget at gøre med det her herovre, ikke? Jo, det var det bedste. Jeg tror, du har ret i. Find jeres respektive pladser, vi skal fotografere os. Ja, hold nu lige kæft. Find, slå op i hjertet, vi skal snakke noget oldbibel sammen. Det er så hyggeligt. Du der, kan du ikke lige se på side 25? Så kan vi tale lidt græs sammen. Jamen, tag nu græs med mig, altså. Kom nu. Han er med det. Det var vist ikke her, jeg skulle være. Nej, det Nej, det var det vist ikke. Nej.